Vi har lige haft en spændende debat på folkemødet. Man kan roligt sige, at den kom vidt omkring. Den tog afsæt i sådan nogle moderne teser, inspireret af 500-året for Luther. Men noget af det, vi blandt andet diskuterede, det er det her med, hvordan kan man som vidensinstitution, altså som universitet i det her komplicerede samfund, være endnu dygtigere til at sørge for, at den viden, man har, faktisk er hos dem, der skal træffe beslutninger, når de skal træffe beslutninger. Det er noget, jeg er meget optaget af. Jeg har jo for mit eget liv som politiker set, hvordan det jo ikke altid er ond vilje, at beslutninger ikke bliver bedre, end de bliver. Altså, man sidder og skal beslutte, og der er en mængde af viden foran en, men samtidig er der jo endnu mere opdateret, spændende, dyb viden ude omkring på vidensinstitutioner. Det må være en meget stor udfordring for os som universitet at sørge for, at vi er der og kan stille den viden til rådighed for beslutningstagerne i samfundet, når de har brug for det. Ikke 2 år eller 5 år efter. Vi kan være der, når beslutningerne skal træffes. Det er en lidt anden måde at arbejde på. Vi skal gøre endnu mere ved at ud af at formidle, hvad det rent faktisk er, vi sidder og gør, og derved vise vores relevans.